Jamen, jeg siger salam alaikum. Jeg hedder Kosta Qureshi. Jeg arbejder til dagligt på Nørrebro Sundheds Hus, hvor vi prøver at hjælpe mennesker, som bor i Københavns Kommune, til at ændre deres livsstil. Vi ved, at rigtig mange etniske minoriteter, vores søster og brødre, har rigtig mange livsstilssygdomme. Det vil sige, at de får nogle sygdomme ved at leve forkert. Det vil sige, at de får nogle sygdomme, sukkersyge, hjertesygdomme, forhøjet kolesterol, forhøjet blodtryk, rigtig mange andre sygdomme, som gør, at de bliver rigtig tidligt syge. Og vi kommer fra centret, fordi vi gerne vil hjælpe til, at I kan få gratis tilbud til at kunne ændre jeres livsstil. Det vil sige, at hvis man gerne vil holde op med ryge, så hjælper vi med det. Der er arabisk rygestopskursus og tyrkisk og urdu og nem dansk. Så har vi både hjælp til at kunne ændre jeres kostvaner, det vil sige, hvis I gerne vil tage sig, og vi ændrer eller snakker om jeres kostvaner, det vil sige mad, hvordan ændrer man sin mad, og hvordan lever man sundt ved at lave sund mad, så hjælper vi selvfølgelig også med det, men vi hjælper også med at komme i gang med noget motion. Hvis I gerne vil starte til noget motion, så har vi nogle forskellige tilbud i centret, hvor vi også kan byde jer gratis motion. Ellers har vi rigtig mange andre tilbud, hvor det er, der er åbent husarrangementer, som man kan komme til hver onsdag. Men her på moskéen kommer jeg så at være her hver lørdag. I hvert fald ikke hver lørdag, men den første gang den 2. maj, hvor det er, jeg kommer her klokken cirka 3:30, det vil sige 15:30. Til lige før Asr, hvor jeg bliver færdig, og så hvor der er et emne om ramadan, hvor man kan høre om, hvad skal man spise i ramadan for at kunne holde sin faste med god energi, og kan ikke føle sig træt, fordi det er mange timer, det drejer sig om, og der kommer vi holder et lille oplæg for jer, hvor jeg selvfølgelig også fortæller, hvad et forebyggelsescenter eller et sundhedshus er. Jeg glæder mig til at se jer den 2. maj, inshallah. Assalamu alaikum.